Jones, anden kamp i Superligaen for dig. Du kommer ind og får en afgørende rolle. Prøv lige at sætte ord på, hvordan det var. Ja, vi får 1-0 til sidste kamp, og så smider Viborg en masse mand frem, og så lægger ud i højresiden, og så er der plads, og så spiller Danny mig fri, og så tror jeg egentlig, det er fra midten af banen cirka, så er der en motorvej ned, og så kom der en mand, og så kom jeg forbi ham, og så blev jeg nedlagt i feltet. Så nemt og enkelt. Hvordan var det sådan at komme ind og sætte sit præg på begivenhederne her i Superligaen? Det er altid dejligt at kunne bidrage til holdet, så det håber jeg kan gøre noget mere. Og hvordan synes du niveauet er i forhold til det, du er vant til? Det går meget hurtigere. Det går væsentligt hurtigere. Men det er også det er en god udfordring, og jo flere gange man kommer ind her, jo bedre er man. Hvad betyder sådan en spilletid her på højeste plan for din udvikling? Det betyder rigtig meget. At blive matchet på allerhøjeste niveau, det er selvfølgelig rigtig dejligt at kunne prøve det. Så det er rigtig taknemmelig for. Hvor meget mod på mere har det her givet dig? Helt vildt meget. Det er jo dejligt at se, at man kan følge med. Så jeg håber, der kommer nogle flere gange. Så må jeg se, om jeg kan hjælpe holdet igen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.